Hej YouTube, det er mig, Benny og ham, Kalle 69. Nej, jamen jeg kalder det bonus. Har du brændt ham den anden af med den? Altså det. Har du? Ja. Har du? Nej, ikke ham vi vil kunne have med. Eller en anden spæsser. Hvor er han henne? Det ved jeg sgu. Jeg ved bare, jeg har den her. Au. Nej, han får heller ikke mere. Oh my god, er der noget test med det? Det er den der. Gå væk, Christian. Du lover på at slå mig. Nej, det gør jeg ikke. Det kan du godt. Creeper! Man kan ikke bande, og man kan ikke kigge. Creeper! Ja, det har jeg testet først. Jeg prøver at bande ham. Det kunne han ikke. Nej, det var det der. Hjælp mig dog, hjælp mig, hjælp! Christian, den står på normal, din psykopat. Nå! Nej, den står sgu på lidt. Nej, din idiot, nu står den på svær. Sådan der. Du står bare på kan den godt filme, selvom jeg går i F11 mode? Nej, det er det sådan. Du vil jeg ikke have. De vil mig så ikke have. Har du flamberet ham der manden? Kun lidt. Hvor er han henne? Jeg kan ikke vide. Han sidder der. Hey, kom her. Zombie er efter os. Hey, du der. Der er en lille psykopat, som hopper ud og hele Christian ikke på ham. Nej, hvor er du henne? Jeg skal slå ham der ihjel. Jeg har mødt ham så mange gange. Nej, ham vil jeg. Han er fucking dum. Zombien. Hey, den. Nej, ikke ham. Nej, ham skal jeg forhandle med. Nej, han er pisse dum. He's bitch. Det skal vi se. Er det rigtigt, det er ham, der står ihjel? Det er kun til ham her. Det er ham med lighteren. Dø! Der gik han ihjel. Hvad laver du? Ja, sådan. Kan lære det. Du hopper den der psykopat ind af. Det er helt vildt. Det var helt vildt, man skal lede så længe. Og det er helt vildt. Hvor fuck vil du af din lort? Hey, du! Hey! Gå væk fra kirken. Gå væk fra kirken. Gå væk fra kirken. Ja, så vel. Og dig. Nej, du er også meget. Sej. Munk, hvor er du? Yay. Smart. Nej, med dig, din lort. Hey, kan jeg forhandle med dig? Nej. Vil du have noget? Vil du have noget? Ja da! Okay, du får den her. Knogler! Lige i hovedet. Der. Kom her, Enderman. Jeg skal ikke teleportere dig. Fuck dig, Enderman. Kom her. Hvor er du, Enderman? Enderman. Hvor er du? Ja, der var du. Dumme ting på mig. Fuck dig. Shit. Skulle jeg ikke have sagt? Creeper explosion. Står han lige bag ved mig. Kom med din dumme ting, jeg aldrig har hørt om før. Enderman, kan du så komme her, din mor er sur? Kom her, hvor er du? Enderman. Hvad fanden er det, der ligger der? Og hvad er det, Enderman henne? Ja, det er virkelig. Det skriver bare. Det skriver bare? Jo, ikke til altså. Det er fuldstændig vildt. Ja. Altså, det er jo mærkeligt. Altså, hvordan kan nogen gøre det? Kom med din Enderman. Ja, kom nærmere. Hvordan kan nogen gøre det? Hvad laver du, Benne? Det er fuldstændig mærkeligt, at nogen... Du skal jo ikke bruge kreativ. Undskyld. Sådan, ja. Og lige lov til at eksplodere det der. Det må han gerne. Trænger til en lille sup. Trænger til surprise. Surprise! Død. Benne, prøv så. Benne, se her. Ja, Benne, prøv lige. Surprise! Blaze! Det var den fandt vi på til læsetørker. Og på skolen.
Hvor er det? Det er grus. Jamen, der er en indgang. Til Nej. den. Det er bare sådan en bakke, der er der. Det passer jo. Nej, der er ikke nogen indgang. Du der. Du der. Det... Benne, se, det er sådan nogle små templer. Hvad skal jeg se? Kig lige lidt. Nå! Nå, dem. Bum, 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 bum. Nu er vi ved at dø. Jeg vil give ham et pænt træ. Hvad er det her, en brønd eller Jeg hvad? er så sød, så nu vil jeg give ham et... Kan du komme ned i den? Ja. Prøv lige. Prøv lige at gå ned i den. Juhu! Det er bare sådan en ørken til. Nu må jeg have en brønd. Ja. Kom lidt. Skal lige oversætte mit home. Det kan man ikke. Kan den ikke? Nej. Det er ikke en bucket server. Bucket server. Bucket eller bucket? Vi kan ikke gøre til nærmere, når jeg trykker nej, det vil jeg ikke. Så installerer du too many items. Det kan man jo ikke. Det kan man sgu da. Skal vi lige ved? Hvordan? Du går ind på internettet. Ja, det ved jeg da godt. Så går du ind på Microsoft Forum. Eller så googler du too many items. Som ikke er. Det er ikke så svært, som du ved. Den er jo ikke til den version, vi har. Skal vi lave? Nej. Jeg hader det her hus. Nej, det gør jeg ikke. Jeg er så sød og gennem. Lad være. Du skal ikke. Det her, det er det sidste, du gør. Det er det sidste, du gør, Ben. Ja, jeg skal. Er det ikke et fint tag, den har fået? Jo. Okay, Ben, husk det. Denne mor er død. Jeg kan godt se. Du har været ved den. Det er min by, det her. Du skal ikke eksplodere den. Det vil du blive. Lad være! Jeg finder aldrig ud af det mig. I dækning! Det er så sejt ud. Jeg gider ikke vise det min niveau. Hvad vil du vise? Min? Og hvad er der nogen af dem, der sælger? Sælger? Tror de, det er Flint? Nej, du har Nå, jeg fandt ham. Nu døde han. Døde. Ja, noget lidt hans ting. Fuck, Benne! Undskyld. Kunne du ikke lige have ventet lidt? Skulle lige have haft ham. Og så... Der var han. Det var ikke mere, skulle han døde. Slet ikke. Har nogen beviser? Nej, det har man ikke. Ved du hvilket nummer at landsbyboerne har? Fordi så vil jeg sponsor nogle 10 af dem. Skal du spawn? Det kan du også nok tænke lidt med. Men du kan bruge æg. Hvordan skal jeg få det? Nå. Hvordan skal du? Nå. Kom du til at kigge på mig. Tobias finder aldrig ud af, det er mig, der har gjort det her. Så jeg skal game mode 1, så får jeg level 1. Så jeg kunne ikke komme ud af min dør, Benne. Hvad gjorde du med det? Hvad var det, jeg skulle? Nå, spawn nu. Spawn en æg. Det er nok køben. Landsbyboer. Tager til 64. Den er slet ikke ud af. Jeg skal bare lige bruge sådan en stik. Denne ødelagte by ser ret sej ud. Se hvordan den ser ud, Christian. Er det ikke pænt? Shit, Benne. Et screenshot nu må vel være på sin rette plads. Det er så sejt. Ej, lille er munke. Ja. Ka-chong. Ja. Hvad fuck er det? 8 guld for en smaragd, det er dyrt. Det er fandme dyrt.
What the fuck? Prøv at se! Dyrt. Ja, det er ret dyrt. De har nogle rigtig motherfucker. Hvad giver de mere? Eller hvad sælger de mere? 4. Ja. Ej, 20 år ondt. Mange... det er heller ikke så meget. Det er faktisk ret meget. Det er faktisk ret meget. Det er pænt. Det er jo de dyre, dem her. 1000 år. Ja. Det var også en, jeg havde. Den var rigtig billig, for den har jeg råd til. Råd til 2 af dem. Jeg skal have rigtig mange smaragder. Vi lavede de der milliarder lille bøger. Altså. Der er et milliard. Det bliver en god server. En pæn by. Meget pæn by. Lige nu er der en masse... Jeg tror ikke, Tobias skal se den her video. Lige nu er der en ret mange sådan halvrøde blokke med noget skrift på. 5 æbler, det er dyrt. TNT. 5 æbler, det er sgu lige dyrt. Nej, dyrt. Ret billigt. Sådan her. Se, nu kan du komme 30 frames per second. Ikke dig. Så dreng, det er lige lukket ned. Skal du spise? Ja. Prøv at se! Ja. Det igen. Ja. Godt. Sejt. Og kampen slut, så jeg har sådan en mana en. Vi skal bruge... Hvad? Nu kan du få det, hvis du tager dit diamondsværd, så kan du få et opgraderet diamondsværd. Det er sådan der munken. Kom her. Ja, så tag dit diamondsværd. Jeg gider ikke bygge mit. Jo, du får det igen, når det er bedre. Du får det igen, så der går ind i ting, når man slår ved det. Skal vi noget med bøgen? Bøger. Christian, det er virkelig et godt tilbud. Det er et fantastisk tilbud. Nej, der er ingen bøger. Det er skide billigt, Christian. Nå, der er Ellers skal man til at opgradere. bøger. Nice. Dyrt. Det var altså dyrt, den der. Nej, det var det ikke. Der er mange 2 stykker. Det er varmt. En masse af dem. Jeg tror lige sådan nogle af dem her. Jo. 8 smaragder. Det passer meget godt. Nå. Vi søger. Ja, bare stop. Ses YouTube. Hej. Hej YouTube. Det er mig, der vil bygge noget. TNT. Og det er Kolde 69 og Benny igen i aften. Benny, han er totalt tilbage til at lave TNT. Prøv at se, han har bygget helt hernede fra. Jeg bygger lige helt ned. Se, herfra. Så selv det igen. Ja. Hvor på at bygge på mig? Ja. Tak. For helvede. Nå godt. Og Benny, han skal til at lave TNT-bygningen. Nej. Kæmpe eksplosion. En af de får. Ved han bare. Vi skal nok lave det lag på, så vi alle sammen kan komme væk. Men her, Christian har lovet at filme det. Okay. Det kommer til at lægge lidt. Meget. Nej, det er det. Du skal ikke stå. Benny, du har eksploderet vores mark. Undskyld. Det er det, han har eksploderet indtil videre. Indtil videre, ja. I forhold til det, han eksploderer nu. Jeg har ikke eksploderet det endnu. Jeg tror, jeg skal lidt væk. Jamen, jeg laver også en lang redstone lige nu. Skal du have survival? Nej. Nå, du eksploderer. Du laver, Christian. Nej, YouTube. Kom lige interesseret. Benny. Ja, jeg lægger lidt. Vi optager. Nå. Det her, det burde være en fortsættelse af det, han lige har optaget før. Okay, jeg er lidt confused nu. Måske har han optaget noget lige før, og hvis det nu kommer lige nogle ind ad døren. Ja, det går helt, ja. Så tænker jeg, at det ligger ikke i mig, så er det okay. Ja, jo, ja. Tak. Nu er Benny, det er ikke fordi den lægger, det er fordi min mus er irriterende. Ja, tak. Ja, tak. Kage. Hørte det lige til? Vi skal have kage. Og I skal sidde og høre, hvor de går for. Nå, hvor der? That sucks. Hvor langt væk skal du? Ret langt. Benny.
bygger en lille ting. Kage. Nom, kage. Vi venter lige, så hører Jeg I. hører mig smaske. Og han propper den næsten i munden. Så lige skal vaske hænder, inden vi gør. Hvad skal vi? Vaske hænder. Det hørte jeg altså ikke. Jo. Den har også en flyde. Nej. Under. Vi er ligesom mudder. Våd og dejlig. Nå, spændende. Færdig. Er du? Er du? Altså, med redstone. Nej. Næsten. Det er langt væk. Det er nok bindet. Nej, det er det ikke. Det er lige derovre. Det er færdigt med den. Okay. Men jeg har en idé til, hvad vi gør. Førsten, jeg har en idé. Hvad? Drop ned i jorden. Det er godt. Hvorfor bruger du ikke bare redstone-signaler? Som jeg har lavet en video om før. Har du lavet en video om det? Ja, redstone-signaler. Har du aldrig set den? Nej. Okay, jeg tror lige, jeg går med under den. Hvorfor har du smadret den der blok? Og det er dig. Hvad er det, gør det der? Tæller? Det er så jeg ved, at det kan være langt nok. Man kan lige gøre sådan her. Tak. Jeg kan ikke komme med. Okay, Christian. Jeg laver lige en trappe ned til os. Vi går klar til at springe. Det er det hvide. Det er det verdens 8. vidunder i stykker. Når vi kommer op igen. Lige om et øjeblik. Når vi har sprunget i luften. Er det, nu er vi altså langt nok nede. Nej, jeg vil lige have den her lille bunker. Og jeg lukker af her, okay? Kan sætte det i noget lys eller noget? Okay, det gør jeg bare. Okay, så tænder jeg den herfra. Nej, det gør jeg ikke, Christian. Det er mig, jeg vil have. Jeg vil have æren af at tænde den. Okay. Så kom op. Nej, Christian. Vent lidt. 2. Christian, vent. Jeg mener det. 3. Christian, jeg mener det. 4. 5. 6. Venstre på. Oh, shit! Pis! James! Udlæg den til hele. Brug glas. Benne. Stop den! Find dem der! Fjern dem der! Shit, det var tæt på. Shit! Nu er den på 60. 60 FPS. 90 op i hjørnet. For mig, eller? Hjælp! Du var lige nede i det. Oh my god, pas på! Hvad laver du? Oh my god! Du stopper det med TNT. Ja, hvad skulle jeg ellers gøre? Jeg havde ikke andre blok. Jeg stopper dig, ven. Nej, Christian, det skal du ikke. Du skal. Det er meningen, Christian. Stop det. Stop det der. Er det, der giver lys, eller hvad? Ja, okay. Du skal stå dernede. Okay, jeg går op og tænder det. Jeg går op og tænder det. Timer, gå med. Den er for døden af sindssygt. Vent, jeg skal ned. Ja. 1. 2. Nej, jeg går op og ser om redstone-signalen. Nej. Jeg gør. Og jeg eksploderer ikke. 1. Jeg ser, når jeg kommer. Nej, så kommer du bare ned. Kom ned, Christian. Kom ned. Jeg kommer. Nej, kom ned, Christian. 1. Christian, du kommer til at lægge. Christian, kom nu herned. Ja, okay, så vent. Vent lige. Vi skal lige teste den. Okay, når vi kigger op igen, så regner vi med det hele det sprang i luften på lidt. Der kommer et kæmpe kort, jeg har engang gjort det her før. Okay, gå ned, Christian. Gå ned, Christian. Det er mig, der skal gøre det her. 1. Nej, 3. 2. 1. Nu! Jeg vil ned. Der sker ikke noget. Jo, der gør. Hvad er det? Prøv at se mig.
du lægger også. Hvor er det hæftigt. Hvor er det vildt. Jeg lægger ikke. Vi er så langt nede i jorden. Og jeg lægger ikke. Det gjorde du lige før. Lad os komme og kigge, lad os komme og kigge. Det må se fantastisk ud deroppe. Gå væk fra mig. Åh, for helvede. En zombie. Jeg har... Fucking dammit! Oh my god. Det er bare en 10 gange 10 TNT-plade. Skal vi se, at Tobias bliver glad? Ja! Åh, det er vildt. Der er bare eksplosionsredser rundt omkring der og der. Åh, det er vildt. Oh my god, hvor er det vildt. Skal vi gøre det igen? Nej. Åh, der ligger bare XP overalt, fordi der er en monster der er død. Oh my god. Sig hvorfor noget. Jeg har... Fucking dammit. Oh my god. Det skal vi gøre igen. Ja, kom Christian, vi går. Jeg siger vi ikke skal. Du kunne ellers gøre det meget hurtigere, hvis vi skal gøre det sammen. Hvad fanden? Hej Christian. Det er ligesom en blæksprut. Jeg står den lige. Se her. XP. Åh, hvor var det nice. Åh, det kæmpe var hæftigt. Jeg prøver lige at lave en 3x3. Og vi gik ned i jorden, og vi laggede. Hvor var det vildt. Det skal vi gøre igen snart. Prøv lige at se, Ben, en lava-kill. Nice. Dammit, det lækker. Ej, det gør det faktisk ikke mere. Prøv at se, prøv lige at komme herover, Christian. Prøv at se, her. Ja, Christian, prøv lige at komme herover. Nej, lad være. Prøv lige at se. Okay, jeg venter lige lidt. Og det brænder, det brænder. Ikke. 1, 2, 3. Det her. Det er 9 gange 9. Er det? Det er faktisk også ret stort. Ej, 3 gange 3. Og det der er en 10 gange 10. Hvor er 10 gange 10? Det er den store. Det er den store derovre. Altså det er bare 10 den vej, 10 den vej og 10 nedad. Er det ikke vildt? 10 alle veje og 10 i guld. Ja. Så for det hele. Jeg vil altså ikke have flere Jeg prøver lige at lave en 95. Nej, 5 gange 5. Det er en 95. Okay. Så var jeg næsten hele verden ødelagt. Okay. Så var serveren i hvert fald stoppet. Nå. Shit, det er et stort. Fuck! Det var sådan... Det Og var... prøv at se, der er noget af byen tilbage. Oh my god! Oh my god! Jeg hader byer! Nå, jeg synes, jeg skal tage en tur til helvede. Nej. Nu snart, du skal til at stoppe videoen. Så, nu forsvind by. Forsvind, jeg hader. Jeg ser, hvordan den er heroppe. Yeah, udført. Så var det. Luk. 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 Så var det. Blue it up. Gonna blue it up. Windows. Nej, der er korn tilbage, Christian. Det kan vi sgu ikke have. Nej. Gå nu væk. Gå nu væk. Bum. Så. Nu. Movie maker. Move yourself. Yeah. Nå. Vi ses YouTube. Nej, vi skal lige sådan her.